Alt, der sker i en barbershop, og det, der bliver sagt, det bliver her. Man er altid mest lojal over for sin kæreste. Men lige efter det, der kommer barber. 100%. Wow, one. Okay. Okay. Yeah. Low. Jeg er blevet klippet fake cut, hvis man skal kalde det, måske 7-8 år nu. Og så bare his skin. Ja, men straight. Ja, før i tiden der var det meget sådan noget fades og sådan noget. Det hørte til sådan sorte kultur og sådan noget, USA, England og sådan noget. Og den kultur er jo lige så meget, du ved, kørende i eksempelvis Danmark. Det er jo bare blevet en trend, der sådan er kommet sådan inden for de, i hvert fald meget inden for det seneste år blandt alle. Hvorimod før der var det måske meget bare sådan en speciel målgruppe eller hvad man kan sige. Og selvfølgelig også blandt mange kendte mennesker, det er klart. Du ser fodboldspillere, du ser det ene og det andet. Mama said don't cry no more. Mama said don't cry no more. Got my knees on the floor. Then I look up to the sky. Oh no. Look up to the sky. Alle kan få en fake. Alle, om du ung, gammel, rødhåret, afro, asiatisk hår, lyshåret, ja. Det kan de. 100%. Jeg bliver klippet en gang om ugen. Og det gør jeg, fordi jeg gerne vil se præsentabel ud. Der er ekstremt mange, der kommer hver uge. Ja. Lidt den samme mand. Frisk klippet, eller så man ikke frisk klippet. Ready again. Yeah, yeah. Næste uge, så er det samme. Samme rutine, samme sted. Yeah, yeah. Det er det, faden handler om. Er det rigtigt?